Sådan. Så siger co-pilot, det der, det kan du godt lære at gøre helt op igen. Så spørger den, hvem har været din træner? Det er ikke godt, det her. Må du faktisk lægge det ud på nettet, at du har brugt co-pilot til det? Det tror jeg så ikke, der er mange, der ved. Den var god. Ja, det var da også meget god. Det kan være, at co-pilot kan høre, hvad jeg siger. Så den kan jo ikke se på den afstand.